Hej YouTube, i dag skal vi åbne en pakke eller to, og vi starter med at åbne en pakke. Og vi skipper. Og der får vi Sart. Fandme ærgerligt. Men kan vi lige skal bruge, men lidt kontrakter. Okay. Anden pakke. Messi på siden. Og så får det godt der. Vi skipper. Troede lige, at det var. Jeg slikker ned i bunden for at tjekke det lige. Nej, så skal ikke sælge, var det. Så åbner vi en, og vi får ikke noget. Hvor er det sørgeligt det her. I skal fuck EA nede i kommentaren. Nu kigger jeg væk. Hvis jeg ikke får noget godt, så alle sammen skal fuck EA. Så kigger jeg væk. Hvis vi ikke får noget godt, så skal fuck EA. Kommentaren. Er det noget godt? Og så kigger vi. Nej, det var ren lort. Vi gemmer bare ham der i klubben. Fik selv. Sidste pakke, tror jeg. Så får noget godt der. Nu skipper vi den, og hvis vi ikke får noget godt, så hader jeg EA. Fuck EA. Fuck EA. Det var sgu lidt ærgerligt. Prøv igen. Får vi noget godt, og det håber jeg, at vi gør. Nej, jeg troede lige, det var måske noget godt, men det var det ikke. Sart på forsiden. Come on. Sart giver sådan noget godt. Jeg troede fucking lige, det var Sart eller sådan noget, jeg lige fik. Så. Jeg bare visker. Nej. Det var sørgeligt. Fuck det. Skipper vi, mens vi kigger væk. Hvor noget lort. Jeg tror, det er den bedste pack. Hvor jeg holdt lige af. Sidste video der med en packåbning, der fik en inform. Har fået informs før, men det kan jeg godt have noget nu. Nu stopper det. Så klamt det her. Men man har ikke engang fået noget for snart lidt over 60 år. Ja. Så Bentner, den sygeste hele spillet. Kom nu. Kom on. Vi skipper. Ikke. Nej, hvor var det noget lort. Nu skipper vi ikke. Det var uheldigt det der. Skal vi. Jeg kan bare ikke finde noget packs. Den sidste. Nej, der kom en mere. Så skal vi ikke. Fuck det. Troligt var eller andet. Messi forsiden. Come on, Messi. Giv os nu bare et eller andet. Jeg kan godt bruge dig. Det kunne jeg godt have fået lige dig. Nej. Der er sgu ikke noget. Fint. Vi åbner en pakke mere. Og så står vi.
filmer vi helt tæt på. Skip. Nej. Hvordan kan man få så lort? Vi ikke selv bare. Skipper vi. Nu går vi ud af værelset, og jeg klipper lige. Jeg troede lige, vi fik noget. Det var ærgerligt. Altså, jeg gad virkelig godt have en god inform. Det var så fedt. Inform. Shit. Fuck, hvor fedt. Inform. Ej, hvor fedt. Det var lige, hvad man lige kunne bruge. Hold kæft, hvor nice. Får vi en inform. Ej, hvor fedt. Ej, det er nice, det der. Hvis jeg får en til inform, hold kæft. Det er sygt, det her. Hvis jeg får en til inform, så er det sygt. Nej, det går vi så ikke. Vi fik ham. Og der ligger ikke noget længere nede, gør der? Nej. Det var noget lort. Det var godt, at vi fik en inform, men det var godt fedt at få lidt mere, men ja, lidt penge. Masser af penge, så selvfølgelig godt lave en til. Får en inform, så bliver jeg fandme glad. Ej, fuck det. Hvis jeg ikke får noget godt nu, så skal alle sammen fuck EA i kommentaren. Fuck EA. Fuck EA. Fuck EA. EA. Vi er ikke så gode venner. Virkelig ikke gode venner. EA, I gav mig en inform. Kan I ikke lige give mig måske en lidt bedre inform? Jeg kan godt have lidt bedre informs. Nå. Prøv lige at se informhold. Så prøv lige at se. Hvis vi bare får en af dem, hold kæft, jeg bliver ved. Bare en af de syge.